dag skal vi spille det nye populære spil Roblox Slime Wing eller et eller andet. Jeg har i hvert fald hørt meget om det. Ja, det er fra nogle videoer og sådan noget, som jeg ikke lige har givet at se, fordi det så kedeligt ud. Men der er lige nogen, der guider mig til, at jeg skal spille det, så det prøver jeg lige til. Ja. Nå, der gør sådan her. Der er sådan en her hånd, der trykker. Ja, så prøver vi lige at trykke på den. Hvad fanden? Vi fik en guppy. En guppy. Slime. What? Kan de kæmpe? What? Ej, hvor sejt. Så følger den bare efter mig. Den er så glad. Hej, jeg vil være din ven for altid. Jeg skal nok beskytte dig. Hej da. Okay, så siger den, at jeg skal rolle en til. Jeg fik en Finn. Hej Finn. F-I-N. Finn. Ja, en Finn, det er sgu ikke lige noget, man kan bruge til så meget. Når den siger, at vi skal rolle en til. Hvorfor? Vi fik en skinst. Hej skinst. Der kan jeg da ikke bruge. Hvad fanden? En backpack. Nå jo, det er sådan en, man har brug for at spille nogle gange. Nå, okay, det er smart. Så kan man gå ind der og åbenbart tage sine ting og sådan noget. Min farmor, hun røvler. Hun er på besøg. 2 sekunder. Jeg er nødt til at lige svare hende. Så ja, 2 sekunder. Okay, men hvorfor giver den ikke? Klip. Og så siger jeg, hvad er det? Hvad er det? Unlock auto roll. Ej, hvor praktisk. Hvor er auto roll? Der. Nå, har man også penge? Ej, hvor luksus. 400. Ej, jeg gider ikke bruge. Jeg har kun 500. Jeg vil ikke bruge. Fint. Hey, hvorfor skal man også bruge alt muligt? Det er alt for dyrt. Verden er skulle blive for dyr i dag. Det er da ret kedeligt, man bare skal gå rundt og bare gøre ingenting. Nå jo, auto-roll, det havde jeg glemt. 2 gange. 4 gange, what? What? 1 ud af 100! Okay, og så en guppy bagefter. Okay, hide. Jeg troede, at den gik væk, hvis man trykkede hide. Okay, den siger, at jeg skal opgradere igen. Hvad er det der? Okay. Flere fjender, så der kommer 2. Det er fandme mange. Okay. Der er 1, og så den anden der. Her. Kan man slå den, eller har man et eller andet, man kan beskytte sine slimes med? Hvad fik jeg der? Nå jo, jeg glemte helt, at man kunne tage dem på. Nå, kan man trykke? Ja, okay, equip best. Hvad er det der? Damage, short, damage, short, damage. Hvad var det, der lige fik der? Bare en dum en ud af 11. En sundest igen. Hvorfor har jeg... Hvor mange sundest har jeg lige? 4? Har den, synes kun 36 liv. Hvad fanden? Den døde. Den døde seriøst lige. Det klæder. Hej. I lørdags, der blev jeg solbrændt, på grund af, at vi bor lige ved siden af et vandland, udendørs badeland, det hedder Vestbag. Og det gjorde fandme ondt. Jeg er blevet helt rød på hele mit skulderblad. Og bonus, hvad er det? Man får bare et roll til. Det gør man jo alligevel. Når bonus er godt nok dårlig. 2 gange held. 4 gange held. 8 gange held. 16 gange held. Hvad fanden sker der? Hvad er det? What? Jeg er i chok. Hvad fanden? 1 ud af 719. Hvad fanden? Items.
Hvorfor har jeg ikke nogen items? Jeg vil gerne have nogle items. Jeg skal have en bonus. Kan der falde items ned fra himlen? Det kunne være ret sejt. Jeg har 6 opgraderet. Roll speed. Ja, okay. Men jeg vil altså gerne lige have den golden rolls. 3 gange lock. Og jeg kan få den der alligevel. Okay. 3 fjender. Så skal vi få dobbelt op på monies. Vi skal have monetas. Prøv lige at skrive i kommentaren, hvad jeres yndlings-YouTuber er. Det er jeg faktisk lidt i tvivl om. Og så må jeg også rigtig gerne trykke like og subscribe. Det vil hjælpe mig rigtig meget. Så kan jeg på et tidspunkt måske også tjene penge på YouTube, men det er ikke derfor, jeg laver YouTube. Jeg laver selvfølgelig YouTube for at gøre andre folk glade, og få jer et godt humør. Hvad hedder den? En golo. Seriøst, en golo. Hvem kalder noget for en golo? Golo. Seriøst. En golo. Og i hvert fald 1000 tak for 13 abonnenter. Jeg er rigtig glad, når jeg rammer 50 abonnenter. Ikke også? Så kan jeg lave livestream. Og I må rigtig gerne skrive, hvad for noget det skal være med. Det må jeg rigtig gerne. Og jeg glæder mig rigtig meget til. Altså, der er kun 35 dage til, så skal jeg på ferie. Og så skal I glæde jer til de sjove blokke, der kommer. Vi skal fandme lave mig. Det er lidt svært at finde på noget at sige. Og man skal snakke hele tiden. I hvert fald det er lidt mærkeligt, at det her, det... Altså jeg synes det er mere, det er guppier, end det er slim. Altså, slimes. Altså, jeg ved fandme ikke snart, hvad det her det er. Altså det... Og en spækhugger. Det er en spækhugger, det der. En spækhugger som slim. Det kan da ikke blive mere mærkeligt. Hvad er der? En spækhugger mere. Den er fandme god. Equip best. Ja. Det var bare lige min far havde kommet forbi. Jeg lukker lige døren igen, og det er rigtig træls, når de bare lige kommer ind og ud og sådan noget. Og jeg ønsker at bo alene. Nu sker det fandme en anden igen. En ud af alle mulige mærkelige. 29. Så skal der fandme nakkes. Ej, hvor er det flot i isområdet. Ej, det vil altså være lidt federe, hvis at, vi lige havde et eller andet, som måske noget opgraderet, så vi kunne gøre dem til guld, eller big, eller bare et eller andet. Kan det overhovedet være shiny? Det kunne være ret fedt. Facecam. Jeg slår det altså lige fra igen. Det er altså ikke så sjovt. Hej. Nej, det var bedre. Okay, ja, opgradere, det kan vi lige så godt bare lige for at lave et eller andet. Lock 1. Ja, det kan vi godt. Og 4 slots. Er der mere, vi kan opgradere? Loot. What? Vi kan godt logge en ost. En ost. Ja. Simpelthen af mig. En ost. Kan det godt lide ost? Kan man fodre dem med det? Det kunne være sjovt. Er det kommet her ind i items? Nej. Men er det... Jeg vil gerne have min ost. Hvad fanden er det? Lock boost. Og min ost. Cheese. Feed. Yes, man kan fodre dem. Okay, så vil jeg gerne fodre den her. Det bliver jo ikke engang bedre. Okay, så fik jeg også en lock potion. Ej, hvor dejligt.
Jeg håber, vi kan nå at få en til et eller andet 2 millioner eller et eller andet. Det kunne være fuldstændig sindssygt. Sådan 1 ud af 2 millioner måske. Det kunne være. Det kan man også rebirth. Men det går det fuldstændig. Det stikker det fuldstændig der. What? Da jeg lige gik ind i index. What? De kunne blive big eller huge eller shiny eller hvad fanden invented. What the hell? What the god. What the Nebula. Det er sgu da mærkeligt. Der er også en shop. En starter pack. En Mushi er den 1 ud af 77.000. Boost serverlock. Desværre har jeg ikke lige nogen Robux i øjeblikket. Hvor mange har jeg egentlig tilbage? 1 eller hvad? Der er ikke nogen tilbage. 9 har jeg. Jeg har altså ikke nogen tilbage. Ej. Okay. Kan man også se, hvor mange gange man har rullet ord? Jeg har alligevel rullet 102 gange. Det er da ikke lige frem, at man ruller. Jeg ved ikke helt, hvad man kan kalde det. Altså. Det er sgu lidt mærkeligt. Altså, kan jeg ikke snart købe? Jo, jeg kan købe en ny verden, men jeg skal lige opgradere for 5.000 først. Man kan også se, hvor mange rolls penge man har. Jeg ved ikke helt, hvad man kan kalde det. Loot 10.000. Nej, det er altså alt for meget, når jeg køber bare den her. En cheese. Jeg fik en ost mere. Skal vi også opgradere den der tyr igen. Hvor er du lille tyr? Så bliver den da i hvert fald lidt bedre. Endelig. Skal de stige level for, man? På lige 8.000. Kan jeg ikke købe noget? Jeg kan købe noget. Big slimes. Får jeg så en big slime? Eller hvad? Jeg køber bedst. Leafy. Har jeg nogle gode ting? Nej, det har jeg ikke. Hvordan fanden er det, de ser ud? Det ved jeg det i hvert fald ikke. Det er for meget om natten. Okay, det kommer jeg nok ikke til. Hvor meget får vi egentlig af gang, kan man se det? 3.000, hold da kæft. Det må jeg ikke sige. Nej. Man kan jo høre, at de skændes som et gammelt ægtepar med min far og min farmor. Seriøst, det er irriterende at høre på nogle gange. Det kan godt være, at I ikke helt kan høre det, men det kan jeg i hvert fald lige larmer. Meget. Og jeg ved ikke, hvor lang tid siden det er, jeg uploadede en video. Men det, er i hvert fald lang tid siden. Ja. Og lige her på det sidste er det gået virkelig meget opad på visninger på kanalen. Hold da kæft, mand. Okay, det må jeg ikke sige, men altså, jeg gjorde det alligevel. Det er virkelig meget. Over 20 visninger på en video. Og næsten 100 visninger på et eller andet short video på min kanal. Så I er simpelthen nogle guttermænd, eller gutterpiger, eller tøsepiger, eller tøsedrenge, eller hvad I nu er. Altså, jeg ved det ikke. Jeg prøver at høre her, som min far lige sagde, eller andet. I er fandme gode. Det siger jeg. I er gode. I er rigtig gode, og I hjælper mig rigtig meget, og I gør mig rigtig, rigtig, rigtig glad. Kan man... Farvel verden. Vi ses aldrig igen. Jamen, så kommer man bare tilbage. Okay, en bonus. Og en Leafy. En Golo. Hvorfor har vi ikke fået noget godt? Det er sygt svært det her. Okay. Nu står jeg lidt AFK, ikke også?
Og så indtil vi har fået noget godt, så skal jeg vise jer, hvad det er. Okay, der er lidt sket noget sindssygt, ikke også? Jeg har fået et eller andet, jeg ved ikke, sådan en der 21, og for helvede, 21.000,5. Det er jo fuldkommen, altså der gik kun sådan cirka 6 minutter eller andet, eller, altså det er jo, altså, jeg købte bedst, hvor meget skal jeg? Nej, væk med det der. 67, den er mythic, den er lucky. Okay, så skal vi se, om vi kan få noget mere godt. Så det er lidt mærkeligt, at der er det der lock og sådan noget, fordi jeg ved ikke helt, hvad det gør. Jeg synes bare, det gør en dårlig og sådan noget. Jeg ved ikke, hvor det er. Nå, kan vi købe den? Nej, det koster 400.000, det er jo sindssygt. Okay, jeg er lidt i chok. Kan jeg høre snakke hurtigt, fordi den er lidt derfor. Og det er big slime. Den var... Walk speed. Nej, det behøver jeg ikke. Loot. Chain boost. Det ved det for helvede. Gøstel, en god grøve. Det er Shanely boost. Eller hvad den sagde. Ved jeg da i hvert fald ikke, hvad. Altså, ja. Men, ja. Okay. Ja. Jeg tror næste video, så prøver jeg at skaffe lidt Robux. Fordi det skal jeg nok blive. Ja, det tror jeg. Ja. Men så vil jeg slutte videoen af her, og så siger hvad sker der nu? Seriøst. 2000 er jeg en askelottel. Og nu skal vi lige til at slutte videoen af. Seriøst, mand. Okay, så vil jeg slutte videoen af her og sige... Så vil jeg slutte videoen af her igen, og så siger jeg det igen, og så siger jeg, I er mine medlemmer, I er mine medlemmer, og jeg elsker jer, la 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 la.